Der er en hel del frivillige knyttet til projektet, men det startede faktisk lidt sjovt, synes jeg, fordi vi havde ikke selv tænkt over det med de frivillige. Der kom en i efteråret 2010, da vi arbejdede på at få samlingen pakket ned og få den til næste led og finde ud af med lokaler og sådan noget. Der kom en, der hed Charlotte, hun ville gerne i løntilskudsjob, og hun havde været ude på Glasværket, om vi ikke havde brug for en i løntilskudsjob, der kunne hjælpe med at registrere samlingen. Så det, så blev vi sådan ligesom, man blev så lidt overrasket, jo, det var da rigtigt, det kunne vi da godt have brug for noget hjælp til. Så hun startede og var med os i starten af registreringen. Og så da vi startede op her, så havde vi sådan noget, vi havde snakket med nogle journalister, så var der fra Sjællandske, der var nogen ude og lave lidt om det, når vi skulle starte op, og hvor spændende det var og sådan noget. Og det har været lige omkring nytår, vi startede lige i starten af januar. Og så tror jeg, vi sad hernede i kælderen og registrerede, og så blev jeg ringet op af en, der siger, I søger frivillige. Jeg læste i avisen, I søger frivillige til at hjælpe med at registrere. Så jeg, gør vi det? Og jeg fik læst avisen der fra omkring nytår, og så kunne jeg se, at der står museet søger frivillige. Og jeg kan slet ikke huske, at jeg har sagt til journalisten, at vi har brug for frivillige, men det har hun syntes. Og i virkeligheden så viste det sig, at det var helt fantastisk, at der stod det. Jeg tror, der var gået lang tid, inden vi sådan var kommet i tanke om, at det her projekt, det kan jeg slet ikke. En mand kan jo ikke sidde, eller med en i løntilskudsjob kan jo ikke sidde her og registrere alle de her mange glas. Så nu er det har faktisk været sådan lige fra starten, at der er omkring, jeg har aldrig det helt præcise tal, men omkring 30 frivillige. Der har været en del udskiftning, men der er faktisk nogen, der har været med lige fra starten af. Og en enkelt har været her sådan næsten fuldtid. Jeg synes, det var bare rigtig sjovt og spændende. Det er men typisk kommer folk mellem 3 og 10 timer hver uge og hjælper. Og det er rigtig mange mandetimer. Det er flere årsværk. Og noget af det, de hjælper til med at finde ud af, hvad tingene er for noget. Og vi så taster dem ind. Det er faktisk det, de hovedsageligt hjælper til med. Men udover at vi fik prøvesamlingen hos Rosendal, så fik vi for 2 år siden den sidste del af prøvesamlingen, som de ikke havde fået med, men som jo egentlig hører til. For en hel del år siden, jeg ved ikke præcis hvornår, der har man haft pladsproblemer ude på Holmegaard Glasværk med at have prøvesamling stående. Og så tog man de nyeste flasker, jeg mener det må være de nyeste flasker, eller en hel del af flaskesamlingen, af alle de her flasker, de havde fra blandt andet Hellerup og Kastrup. Dem har de taget og sat over på den del af værket, der laver emballageglas. Og så her hvornår det er omkring 2000, man så sælger den del af glasværket, den sælger man fra. Men de her flasker, de blev så stående. Og det her hed et Rexam og PLM, og der er mange forskellige ejere, men nu hedder det så Ardak, og de besluttede, at de her flasker, dem kunne de jo, altså ligesom Rosendal, så har de jo ikke sådan på den måde noget at bruge det til, udover det bare ligesom står i deres kælder. Så de besluttede at forære os det. Desværre så har de så stået et sted, så de bliver meget beskidte. Så noget af det, jeg også har frivillige til, museet også har frivillige til, det er faktisk at vaske alle flaskerne. Alle de her mellem 5 og 7.000 flasker, som jeg tror, der er i samlingen. Der er rigtig meget, vi er ude at hente. Det vasker de. Og så fordi en del af glassene, de har etiketter limet på, hvor de ligesom får glasværket en identifikation af, hvad det er for noget. Der står typisk, hvornår den er lavet, og hvad varenummer den har. Alting har jo et varenummer, og så typisk også, hvem kunden er. Meget af de her flasker, det er jo emballageglas, det er jo lavet til kunder. Det har ikke været i glasværkernes egne kataloger. Altså nogle af de her, noget af det der lim, det slipper altså, så etiketterne de falder af. Så det har jeg også nogle frivillige til at sidde og lime på igen. Så det er en kæmpe opgave. Vi vasker slet ikke alt glasset, for det har vi ikke tid til. Og det foregår heller ikke, ligesom man gør derhjemme med almindelig sæbe. Vi har noget specielt sæbe uden syre i. Glassene kan ikke tåle syre, faktisk. Så selvom man ikke tænker over det, men der er en lille smule citronsyre, der er mange ting. Det er der også i opvaskemiddel. Så derfor her på museet må vi ikke gå og bruge almindelig opvaskemiddel. Så konservatoren laver sæbe til os og laver lim til os, som vi kan bruge til at lime med. Men altså uden de frivillige til at vaske, så kunne vi slet ikke. Altså hvis jeg skulle stå hernede og vaske 7.000 flasker, så kunne jeg jo aldrig blive færdig. Så det er en kæmpe hjælp. Og jeg ved, at nogle af dem, der vasker,
de vil egentlig hellere vaske, end de vil sidde og registrere, for når man sidder og registrerer, så når man typisk ikke så mange ting i løbet af en dag. Men når man vasker, så går det fra det her til det der, og man kan nå at lave rigtig meget i løbet af en dag. Så de ser det simpelthen en fryd for øjet, når de kan se, at det skinner og stråler, når de går herfra. Det smadrer godt, og det er jeg rigtig glad for, at jeg har de der frivillige. Nu må du ikke tro, at museet er et statisk, støvet og stillestående opbevaringsrum. Der er nemlig også fremtidsudsigter forbundet med samlingen. Hvis vi skal tale om fremtid for Holmegaard, så vil vi naturligvis fortsætte med at udvikle nye, skønne produkter, og vi vil også fortsætte med at gå i arkivet og lede efter gamle, skønne produkter, som vi kan sætte i produktion igen. Der er også en anden ting, som sker i en overskuelig fremtid, nemlig i 2017, som vi er rigtig begejstrede for. Og det er, at der kommer et nyt museum. Vi kalder det Det Nye Holmegaard, det levende Holmegaard, et levende museum som arbejdstitel. Og det bliver et sted, hvor vi kommer til at kunne tage alle vores interessenter med. Det være sig medarbejdere, kunder, presse. Og det bliver et sted, hvor vi kan komme ud og fortælle helt naturligt om Holmegaards historie, for det var der, det hele startede. Så vi vil kunne fortælle også skolebørn, unge mennesker, som en del af deres læring. Kan vi fortælle om Holmegaard, om historien, om glasproduktion. Det var faktisk en ret enestående industriproduktion, vi havde i Danmark på det tidspunkt. Så for os er det helt fantastisk, at Holmegaard og det varemærke, som vi holder så meget af og arbejder så meget for, rent faktisk kommer til at få den rigtige fysiske lokation igen, kommer hjem, hvor det hører hjemme. Efter rundturen i byens vel nok mest spændende kælder, er det kun rimeligt at hilse på en enkelt af de mange frivillige medarbejdere. Nå Karen, der er gang i butikken, kan jeg se. Ja, jeg er ved at lede efter et glas, der hedder Gourmet, som jeg skulle finde til glasregistreringen. Men det er altså lidt vanskeligt. Der er rigtig meget at blade igennem, før vi rammer det rigtige. Der var noget med 800 kasser at starte på, så det er jo ikke bare lavet på en eftermiddag. Hvor længe har du beskæftiget dig med det? Jeg har været med et års tid. Jeg er tilflytter til Næstved og vidste godt, at det her eksisterede, så jeg kontaktede Susanne Olsen og fik lov til at starte for cirka et år siden, da jeg kom til byen. Og du har ikke haft en kinemands chance for at kede dig lige siden, kunne jeg forestille mig. Ikke hvis jeg selv ville holde julen i gang, og det vil jeg meget gerne. Det er ret interessant. Det er det virkelig. Og jeg nyder at være her. Har du noget sådan forhåndsinteresse for glas eller for Holmegaard, tilknytninger eller lignende dertil? Altså ikke præcist, men jeg har været glad for at se på gamle glas og synes, det kunne være spændende at komme ned og være med og finde ned i dybden, hvad er det for noget, vi har med at gøre, og hvordan finder vi frem til de ting, der er lidt specielle, lidt vanskelige, og så alle de eksperter, der er her samtidig. Det gør det altså hyggeligt at være med. Det må jeg sige. Og så sidder I og hygger med tingene, og nu er du så i gang med et enkelt glas i øjeblikket, men når det så er klart, jamen, så venter der sikkert et nyt et. Hvordan har man det, når man så lige går hen og finder, der var glaset, og så kan finde historien på det? Jamen, så har man det rigtig dejligt, synes jeg, og specielt hvis der har været nogle gode hjælpere, som huset er fyldt med, som kan sige, jamen, nu har vi fundet frem til det rigtige, du var inde på det, men det lykkedes måske ikke, men så vidste jeg lige, vi skulle gå i den der retning, så rammer vi det rigtige. Det har jeg for eksempel prøvet med en af de gode ældre herrer, som ved en masse om glas. Og nu begynder det så efterhånden at æbbe lidt ud i kasserne derude. Altså, der er stadigvæk en betragtelig del tilbage, men en dag er det slut, og jamen, vil da blive mærkeligt at nå dertil. Vil det ikke det? Jo, det vil det faktisk, og jeg må indrømme, jeg ved ikke, hvornår der er bund i det, men det tager en uge ad gangen. Jeg kommer en gang hver mandag,
Og så ser vi, hvor langt vi når. Jeg synes, det er spændende at være med. Der dukker nok noget nyt op, kunne jeg forestille mig. Det minder jo sådan en lille smule om, når man har pakket alle julegaverne ud, så sænker der sådan en underlig fred over tingene. Ja. Men man længes lige efter næste jul. Det kan der være noget om. Det kan godt være lidt af følelsen, ja. Det har du ret i. Men jeg synes, det er interessant at være med, og der er mange sådan aha-oplevelser i det, synes jeg. Men jamen, det var jo det, du så fra dengang, og det er det, du kan huske, du gerne ville købe, hvor en gang du fik råd. Og jeg synes, det er rigtig spændende, det må jeg sige. Og jeg er virkelig glad for, at det kunne lade sig gøre at få lov til at være med. Og når så en gang I er færdige, og museet kalder og siger, at vi har lige en lille opgave, så er du en af dem, der rykker hurtigt ud. Det kunne godt være. Det må jeg da sige. Og jeg synes heller ikke, det er ikke nogen fallit at gå hen og sige, men det kunne man altså ikke. Fordi det spændende, det er at prøve at lede i de materialer, vi har, og se, hvor langt kan vi komme, og med de eksperter, der er at spørge. Og så tager vi den derfra. Og der er ikke noget pres på, at man skal igennem en vis mængde glas, før arbejdsdagen er overstået. Men man tager, hvad man kan finde. Jeg har i hvert fald kun oplevet sådan, som du siger, at vi tager, hvad vi har, og så kører vi den der igennem. Jeg har for eksempel noget stående, som hverken den ene eller den anden ekspert har kunnet finde frem til, så det kan godt ligge over nogle uger, før vi måske finder det rigtige. Men så meget større er glæden, som Søren Kierkegaard nok ville have sagt. Det kunne den godt være noget om. Så er det i hvert fald rigtig godt, når man siger, nu fandt vi det. Der var den altså. Og du går herfra en dag med en meget større erfaring på glas. Det må jeg sige. Det gør jeg altså. Jeg interesserer mig for at se på det. Ikke fordi jeg er den store samler, men jeg kan godt lide det og synes, det er spændende at have med de forskellige former at gøre og de forskellige årstallene og de forskellige epoker. Hvad har vi nu haft? Har vi Michael Bang og Per Lytken, og når man er på loppemarkedet og prøver at se, jamen det er jo den, og det er jo den, og få det hele stykket sammen til noget brugbart, det synes jeg altså er interessant. Det må jeg sige, og få de rigtige priser selvfølgelig. Ikke mindst. Jamen, ved du, jeg skal ikke forstyrre dig mere. Du skal videre med glasset, så tak skal du have, Karen. Ja, tak. Nede bag Sankt Peders Kirke ligger boderne, der er en del af byens museum. Vi kiggede indenfor for at høre, hvordan glassamlingen bliver tilgængelig for de interesserede besøgende. Jamen, vi har lavet en udstilling, som sagt hedder 10 designere på 300 dage. Og vi er i gang med at sætte op til nummer 2 designer i rækken, nemlig hende, der hedder Anja Kjær, som arbejdede på Holmegaards Glasværk gennem 18 år. Den her udstillingsrække af 10 designere på 300 dage, det er en udstillingsrække, som er med 5 designere fra Holmegaard, som så bliver efterfulgt af 5 designere fra Kæler. Og vi har taget udgangspunkt i de samlinger, vi selv har. De første 5 tager udgangspunkt i den prøvesamling, som vi har fået fra Holmegaard. Og der viser vi altså 5 designere, og man kan se på plakaten her, hvad det er for nogle designere, det drejer sig om. Vi har lige vist Jacob E. Bang, så kommer Anja Kjær. I juli kan man glæde sig til at se Per Lytken. Så kommer Peter Svare, og til sidst kommer Sisse Werner. Og herefter følger så 5 designere fra Kæler. Og vi fra Kæler, der har vi også en kæmpe stor samling. Det er en samling, som stammer dels fra ting, som vi har erhvervet gennem tiderne, og derudover har vi også en samling fra kommunen. Så vi har også rigtig mange genstande, som er fra Kæler. Og alle de her genstande vil vi meget gerne vise frem, og det gør vi så over 10 måneder. Vi startede i maj måned, og udstillingen forløber så ind til februar til næste år. Så det er en lang udstillingsperiode, og hver måned der kan man glæde sig til, at der kommer en ny designer her på Næstved Museum, her i boderne, og som vi så vil vise frem. Lige nu har vi altså fokus på Anja Kjær, og hun er en spændende designer, som mange sikkert vil kende fra 1980'erne og 1990'erne, hvor hun blandt andet lavede glas for Holmegaard. Og
Man kender hendes design som nogle ting i glade pangfarver, som også var kendetegnende for 80'erne. Vi har mange ting med, som er i blåt, koboltblå, som også var en af de farver, som var meget fremme der. Men hun arbejdede igennem rigtig, rigtig mange år og har lavet nogle meget flotte ting. Store vaser, unika-glas, glasserviser. Blandt andet har hun lavet et flot glasservice til regentparret i anledning af deres sølvbryllup, som hed Royal Silver. Og vi har alle mulige forskellige elementer og alle mulige forskellige former for glas fra hendes hånd med på den her udstilling. Så det glæder vi os meget til at vise frem. Her foran der kan man se nogle af de mange glas, som vi er i gang med at stille ind i montrene. Jeg har fået 2 søde hjælpere, som står og er i gang med at pudse alle glasene, for de skal selvfølgelig se fine ud. Så der har vi altså stillet det hele op, og efterhånden så putter vi det så ind i montrene. Og herover har vi for eksempel et meget flot glasservice fra Anja Kjær, som hedder Pineapple, som blev lavet i 2003. Over på den anden side, der har vi nogle eksempler på hendes unika-glas med Morini-dekoration. Det er dem, der står på podierne derovre, og de er fra 2005. Men vi har mange forskellige glasgenstande med på vores udstilling. Her har vi for eksempel hendes Karen Blixen-vaser, som mange danskere måske vil genkende og have et eksempel på hjemme hos dem selv. Måske uden at vide, at det er Anja Kjær, der har designet dem. Og vi håber selvfølgelig, at vi med den her og alle de andre udstillinger i den her udstillingsrække vil kunne række ud til danskerne og få dem logget ind på museet og se nogle af de ting, som de kender fra deres hverdag. Måske har de noget af det derhjemme. Måske vækker det minder om noget, som deres forældre har haft. Nogle af de lidt ældre genstande. Og i det hele taget kan vække til inspiration og glæde ved noget af alt det, som vi kan vise frem. Vi er i hvert fald meget glade for at kunne vise mange af de her glas fra Holmegaards prøvesamling, som altså er en kæmpe stor samling på over 30.000 glas. Og i øjeblikket, så vidt jeg ved, så har vi nu registreret 24.000 glas, så vi nærmer os da så småt, men det er jo en kæmpe stor opgave, som vi har påtaget os her med at få registreret alle de mange glas.